5 måder at øge hyggen i dit hjem. Velkommen til en verden af hygge. I dag deler vi hemmelighederne bag at skabe en hyggelig atmosfære derhjemme. Først og fremmest, blødt lys er nøglen. Anvend stearinlys eller varmefarvede lamper til at sprede en rolig stemning. Dernæst, indfør varme tekstiler. Tæpper og puder i bløde materialer inviterer til afslapning og komfort. Introducer naturen indenfor. Planter eller friske blomster tilføjer liv og friskhed til dit hjem, skabende en afslappet atmosfære. Sæt musik til livet. Bløde melodier eller naturlyde i baggrunden kan forvandle et rum til en fredfyldt tilflugt. Skab en duftende oase. Aromaer som lavendel eller vanilje kan berolige sindet og gøre et hvert rum mere indbydende. Til sidst, prioriter nærvær. Sluk for elektronikken og tilbring kvalitetstid med familie og venner. Det er essensen af hygge.